Monkey. Godmorgen folkens, og velkommen til anden dag her fra Lanzarote. Lige nu der er vi på vej ned til Monkey Mastik, og det skal nok blive super, super grineren. Så lige nu, der går hele banden her på den flotte plads på vej ned til Monkey Mastik. Og herude til venstre har vi atletikbanen. Så fik vi sgu lige klaret morgengymnastikken. Det var super lækkert. Og nu er vi egentlig frisk til resten af dagen. Og nu der skal vi lige ned og se i forhold til nogle cykler. Vi er stadig ved nummer 1 på ventelisten. Men det ser vi lige til. Vi lige får et lille review ud over atletikbanen. Boom. Og herover er alle mennesker ved at gøre sig klar til morgenløb. For det er der her om morgenen. Men deres pace, det er måske ikke lige det vildeste, så det har vi ikke valgt at melde os på i dag, men tænker vi melde os på det de andre dage, og så skal vi selvfølgelig også løbe med der. Men nu, som sagt, er vi på vej ned til den her kæmpe cykeludlejning. Det I ser her bag ved mig, det er alle de her luksus suiter man kan booke. Det er altså voldsomt. Og de er vold lækre. De ser vold lækre ud i hvert fald. Så sidder vi altså her på terrassen, og vi har lige fået en super, super lækker omgang morgenmad. Det var egentlig bare lige lidt gryn, som vi kender det derhjemmefra. Og det ved jeg i hvert fald fungerer rigtig godt for mig, når jeg skal ud og præstere til sport og så videre. Så nu har vi lige spist havgryn, og nu skal jeg ned, og så krydser jeg fingre på, at jeg kan komme med på den cykeltur, Mike har booket sig ind på. Jeg er stadig nummer 1 på ventelisten, så jeg håber virkelig, at jeg kan komme med. Men det ser jeg jo i næste klip, om jeg kan komme med eller ej. Ja, det endte så med, at jeg ikke kunne komme med ud af cykel, så det er jo super sjovt. Jeg havde egentlig fået tilgivet en cykel, og så var jeg klar med cykelhjelm, og så sagde han der instruktøren, om der var nogen, der var på ventelisten, og så måtte jeg jo lige fortælle, at det var jeg egentlig. Jeg skal altså lige nu, da vi tager ud for en løbetur. Egentlig bare noget jog til at starte med, og så tænker jeg, at jeg tager nogle intervaller ind på stadion efterfølgende. Så ja. Nu, der tror jeg egentlig bare lige, at vi jog tager sig opvarmning. Kæft, det er flot her, hva'? Jeg ved ikke lige, hvor meget I kan høre mig. Jeg har ikke lige nogen mikrofon på lige nu. Men mega, mega flot vand derude. Mega lyseblåt. Og ja, meget idyllisk med alle de her lave sten her. Lanzarote, det er jo en ø, der er blevet lavet af de her vulkanudbrud. Så nu der skal jeg lige prøve at kæmpe mig op hernede fra vandet igen. For jeg tænkte lige, at jeg skulle lige have de her skud her til jer, fordi at på den her løbetur, der ser man altså bare nogle fede ting. Især det her mega lyseblå grønne vand og de her mega
fantastiske lavasten, som altså bare har skabt hele den her fantastiske ø i dens rute. Så nu skal jeg prøve at se, om jeg lige kæmpe mig op her, og så ellers, så skal jeg lige bare løbe videre på min opvarmningsrute. Jeg har lyst til at sige til kameraet. Tunge stænger. Det er ikke nogen undskyldning. Jo. Ja. Jesper og sin gymnasium fik vi simpelthen klaret de her intervaller. Jeg løb 5 gange 800 meter i pace 3 og så med 400 meters mellemjog. Så egentlig ganske, ganske udmærket træningspas og intervallepas, kan man sige. Det blev til 20 km i alt i dag. Måske løber jeg lidt her senere. Det har jeg ikke lige besluttet mig for endnu. Men i hvert fald, nu skal jeg lige bade, og så skal jeg ned til poolen, og så slappe af sammen med familien. De ligger allerede dernede nemlig. Okay, så lige nu der står vi nede ved lagunen. Som det hedder her på Club La Santa. Og det er altså det her store vandområde. Så nu der skal vi ud og stand-up paddle, mig og min mor. Og det er første gang, vi skal prøve det. Og det skal vi enten tage en kæmpe noob til det, eller så er jeg verdens bedste til det. Det må vi se til. Så ja, der kommer en slip fra det her. Så kom krabben skulle hjem fra en omgang paddleboarding, og det var egentlig meget nemt, så snart så ser jeg mig i OL XD. Men i hvert fald, jeg har nok fået mit sol for i dag, tror jeg, fordi at, ja, det er ret fuldstændig solidt det her. Så jeg skal bare smadre ind i aften, sådan lige efter at jeg lige har været inde i badet, og så bagefter skal vi op i La Santa by, og så skal vi egentlig bare op og finde noget aftensmad her til aften. Klokken er lige nu 17:28, som I kan se lige der. Og ja, som sagt, mega sulten, efter vi har lagt i poolen og har løbet 20 km sammen det her paddleboarding. Så ja, venter tilbage senere. Yeah, boys and girls, så har vi været i bad, og vi skal nu ind til La Santa, hvor der vi skal ind og have noget aftensmad. Så nu, der går vi alle sammen hele banden her. I de her, i den flotte natur. Lad os egentlig bare komme ind og få noget mad. Kan jeg se, at jeg har fået noget sol i dag. For satan. Så sad vi sgu her på restauranten, og vi har lige fået pizza. Tjekke det. Calzone. Let's go. Så har vi lige fået noget vold lækker mad ind på den her restaurant her. Hvis I nogensinde kommer til Club La Santa, så går herind. Mega billigt og voldsomt godt. Yes guys, så er det her afslutningen på dagens vlog, dag 2 for Lanzarote. Jeg står lige nu her ved
det her flotte mesterværk, Flyvpladsen Santa, logoet, og jeg tænker egentlig bare at afrunde bloggen her. Det har været en super, super dejlig dag. Vi har opnået og oplevet mange forskellige ting. Vi har både lagt ved poolen, haft en fremragende god træning i dag, og ja, så ses vi egentlig bare i morgen til dag 3 her på Lanzarote-dag, hvor jeg tænker, at jeg går rundt og viser jer de forskellige ting, du kan lave her på resortet. Så det skal nok blive en super, super fed dag. Ellers så ses vi egentlig bare i morgen. Husk at like, husk at subscribe, hvis du gerne vil hjælpe mig. Og ellers så ses vi egentlig bare. Pas rigtig godt på dig selv. Peace.